Jeg har oprettet en indkøbsorder, som du kan se i en anden video, hvordan man gør. Og der er gået nogle dage, og nu har jeg fået varerne hjem på mit lager. Så jeg vil gerne markere dem som værende modtaget i mit lager, så de kommer ind på mit lagertal. Det gør jeg i Purchase Orders. Og her kan jeg se, at jeg kan modtage 3 forskellige varer, som jeg har bestilt hjem. Jeg kan også kigge på ordre og se på den samlede indkøbsorder. Hvis jeg går tilbage på linjen og gerne vil modtage alle 3 forskellige varer, men den sidste vare har jeg kun modtaget en af, så ud af de 2. Så jeg trykker et her. Jeg trykker bare modtage, og her kan jeg markere varen som faktureret, og jeg kan smide et bilagsnummer ind, hvis jeg vil det. Jeg kan også indtaste en ekstra omkostning, hvis nu der har været en afgift eller noget, der skal fordeles ud på varens kostpris, ud på de forskellige varer i indkøbsordren. Jeg kan klikke herude og se selve ordren, og her kan vi se, at den her ekstra omkostning er blevet fordelt ligeligt ud på hver vare. Jeg trykker bare modtage, og så spørger den, om det er okay, at den her ekstra omkostning skal ind som en del af varens kostpris. Det er okay. Og nu kan vi se, at jeg har modtaget varerne, og den sidste her, som jeg manglede at modtage, det kan være, at vi får at vide, at den kommer en uge senere, så kan vi sætte forventet leveringsdato en uge frem, og når den så kommer, så kan vi bare modtage på samme vis.